Arbejdsopgaverne er fede. Du kommer ud til nogle opgaver, som du kan bygge en masse erfaring på og kan lære dig selv bedre at kende. Jeg hedder Jakob. Jeg er 27 år. Til daglig studerer jeg til pædagog. Den gode ting at være vikar ved SPM, det er det her med, at du planlægger egentlig meget din arbejdstid. Du kan selv strukturere, hvor mange timer du har. Du kan selv strukturere, hvor du gerne vil hen med de opgaver i SPM, de nu foretager sig. Og man kan sige, det der også gør det attraktivt, det er det her med, at du får en rigtig god løn for det, du laver. Og der synes jeg også, at det er fedt, at der bliver pointeret i, at selvom du har en masse års erfaring, og omvendt er studerende, at der bliver givet lige meget løn. Der ikke bliver set forskelligt på tingene, men at vi er lige i det her mandskab her, det synes jeg er fedt. Morten og Nikolaj, de fungerer som to rigtig gode ledere i det her, og de viser sgu også, at selvom de har meget at se til, at de følger op på deres medarbejdere, og det synes jeg, det er rigtig vigtigt at blive set og hørt som medarbejdere, når vi er ude for nogle arbejdsopgaver, som indimellem godt kan være grænseoverskridende og hårde. I sidste ende, så giver det mig en styrke, fordi at man brænder for det, man laver, men også at det der med, at man kommer ud til noget uforudsigeligt, men løser opgaven.